Vi får nok noget mere på et tidspunkt, det ved jeg ikke. Får vi noget mere på et tidspunkt? Vi får det senere. Nej, vi får det senere. Ja. Så her er vores mad. Dejlig omgang salat. Vi har også noget tomat i, vi har noget peanuts i, vi har noget majs i og gulerødder og sådan noget. Så her har vi noget smør, så har vi noget kyllingværk, så har vi nogle kartofler og slinger. Her har vi sådan noget brød. Rigtig dejligt brød. Så nu er vi begyndt at tage, og ja, jeg håber snart, I ser det. Snart. Ja. Så nu har vi fået taget noget mad her. Jeg har fået taget noget kød her, så jeg har taget nogle kartofler, noget brød, en pakke smør. Og noget salat med noget Thousand Island oven. Jeg glemte at sige, at der også er rosiner her. Så Sabine har taget noget smør. Nu spørger vi hende, hvordan det smager. Var det godt? Det er godt. Så må jeg hellere til at spise, og vi håber, vi ses snart igen. Så ja, hej hej! Hej.